Blandt gæsterne vores egen kronprinspar. Her ses de ved ankomsten til den store galamiddag, der blev afholdt i aftes på Hollands Nationale Kunstmuseum, Rijksmuseum. Også de svenske og de norske tronfølgere til stede i Amsterdam. Her ser vi de svenske eller de norske. Derudover så deltager ledere fra EU, Barroso, og så er FN's tidligere generalsekretær Kofi Annan. Holland fik i dag en ny regent, og for første gang i 122 år blev det en mandlig en af slagsen. Kong Willem-Alexander overtog tronen efter sin mor, dronning Beatrix. Efter indsættelsesceremonien, som blev overværet af 2.000 inviterede gæster, tog det nye kongepar her til aften på sejltur langs Amsterdams havnefront, hvor tusinder har taget opstilling, mange klædt i orange, den kongelige farve.